God aften. 6:15. Tænk på at hente dig 4 cola med og en pose chips. Fordi så er der cola nok til næste uge. Lad os gøre det, og så på kasker dit. Jeg har taget bukser på. Skal bare have sokker og sko. Så er cola til næste uge, og så kommer førtidspension, kommer i overmorgen. Tirsdag kommer førtidspension. Onsdag betaler med regning. Skulle jeg cykle til Lidl onsdag. Og hente 4 cola mere. Eller tirsdag. Så er cola også næste weekend. Så må jeg jo så tage en pause. Pause med at gå og drikke cola og sådan. Tag en pause 3 uger til min YouTube-penge kommer. Så burde jeg selvfølgelig ikke købe chips nu, på gør hvad du selv kan gøre. Så skal jeg jo andet med hjem end bare cola. Så jeg sad og knoglede min lejlighed hele weekenden. Så først køb en is og spis. Vi smider de her snotklude. Skal jeg tage cola? Så er der cola til næste uge. Så jeg kan godt overleve uden cola. Altså selvom det er billigt, koster det stadig 8,25 hver dag på sneen. Nå, det er alt for meget, fordi jeg er så bare jo der. Det er meget, hvad man køber. Fedt masser, fedt, også i kiks.
kiks, er der 25% fedt i os. Det er lige meget hvad man køber, så der er tonsvis af fedt i. Også kiks er der altså 25% fedt i.